Velkommen til en gang Photoshop Serie 6 begynderkursus. Det her er så lige hurtigt en gennemgang af selve brugerfladen, som vi har i Photoshop Serie 6. Og for dem, der kender lidt til Photoshop eller har haft programmet åbent før, de kan egentlig bare skippe den video her. Vi starter lige herovre til venstre med vores værktøjslinje, som ser sådan ud der. Vi kan se ved nogle af menuerne eller værktøjerne, det er der sådan en lille trekant nede i højre hjørne. Det betyder egentlig, at det er nogle underliggende værktøjer der igen. Så hvis man klikker og holder musen ned, så kommer man ned til de næste værktøjer. Og en anden ting er, hvis man holder musen lige henover et værktøj, så kommer der sådan en tooltip op, så man lige kan se, hvad det er. Der kan man se den her content være move, den der, og man kan også se, prøv det igen, at shortcut-tasten det er et J for at komme til den. Vi kan se, hvis vi klikker på de forskellige værktøjer her, at vores options linje ændrer sig, det er den der. Og hvert værktøj har sin egen options indstillinger. Og man skal lige være opmærksom på, at nogle indstillinger hedder det samme her, som de også gør herovre i paletområdet. Så lige kigge på den, der hedder opacitet. Den finder vi også herovre. Godt. Her foran der har vi så vores menulinje, ligesom hvad jeg kender fra Word for eksempel. Som ser sådan ud. Herovre der er så vores paletterområde, hvor vi har layers, det er den første her for eksempel. Så channels og path, og så har vi nogle adjustments layers her. Og vores farver eller swatches område heroppe. Heroppe der har vi vores værktøjs indstillinger eller workspace her og så hvis vi har rådet alt for meget rundt her ude det der, så kan vi altid reset den til essentials. Vi kan også selv lave vores egen og så gemme den, men det kan vi se på lidt senere. For den ene her, der har vi så noget der her mini bridge. Den er så ikke tændt endnu, og det kommer vi også til senere. Timeline, der vil vi nok ikke komme ind på. Må lige se. Yes. Det var så lige første omgang gennemgang af vores brugergrænseflade. Næste kursus, det vil nok omhandle layers, som er en af de der grundlæggende ting i Photoshop.